Jamen, godmorgen på en fantastisk frostklar morgen. Det er snart skidt. Nå, det er længe siden jeg har været ude. Der gik sofaen efter jagten på de 10.000 i 2020. Har været lidt på Swift, men Janten den har ikke været meget ude. Den har stået hygget sig. Gået pumpet lidt på med nogle nye dæk, der ikke rigtig vil sile. Nu skal de ud og køre lidt, og så sætter det sig nok. Så men, jeg har sat gang i et nyt projekt. Har en kampsjuk og en kollega. Kunne have været brødre, hvis de har haft den samme mor, men de er bygget på undskyldninger, overspringshandlinger. Men de har begge sådan en gravelcykel. Og har egentlig sat dem det mål. Eller det vil sige, det er Michael og Frans. Det er Michael, der har sat mål om at cykle en tur på 150 km uden pauser. Altså godt holde bagerstop, men på en tur. Sidste år der kørte jeg med ham 100 km rundt om Ringkøbing Fjord. Jeg tænker, det bliver lidt den samme rute som her, men en sløjs på. Der er ikke så mange højde med, lidt mere overkommende her, men når man er sådan rimelig ny i det. Så i dag der skal jeg ud til Vingsted og mødes med Michael Kollak, fordi at Frans søn måtte melde fra i går. Han har været eksponeret for det der lortesygdom. Så han tager en tur selv på landevejen, han lover mig. Og en 30'er lige her kommer sted. Så det er fint. Så nu kører jeg ud og mødes med Michael. Jeg skal lige sige, at jeg tror godt, der kan være lidt glat. Så vi ruller ud med Michael, så starter vi herfra. Så ramte vi sgu Vingsted. Hej til Michael. Det var en lang tur herude. Ja, jeg ringede lige til Michael, fordi jeg troede egentlig, jeg var kortere, end jeg egentlig var. Så jeg vil lige... Vi er jo cyklet hele vejen. Jeg har optaget noget video inden Michael. Nej, du vil ikke cykle hele vejen. Nu har set din varme bil, for jeg så, du stod og læste med de skaldet jeg råbte efter, men du hørte ingenting. Nej, men... Jeg har nok råbt til de døve ører. Og da du så ringer, så siger du til mig, at kom ud og cykle mig i møde, så du kan holde varmen. Jeg sad i en tændt bil. Jeg kører lige og hører en podcast, der hedder Balsam på Sjælen. Og motivation i coronatiden. Jeg hører lige Mads, så... Det er godt. Og det er godt. Han kan godt lide at køre langt, det kan jeg også godt. Ja, okay. Vi tager 100 i dag. Vi køber kigger på. The time is never stopping. Only gave the kid one option, go to school and get a job, but it's so common. All around me, they slaving for the bills, but I knew I wanted more and told my boys that we could make it to the hills. Living real, doing what I love, going day to day, but I know it takes time and I'm patiently waiting. Sometimes I contemplate, cause one day you feel so close and the next is out of sight. But I know I gotta hold on tight to go back to just going out every night. Like if I'm about to let it go now, I can live alright, live a normal life. Jeg er glad her. Kan du se, der er is, Michael? Nej, det er faktisk ikke ret sjovt, det her. Det er godt, det holder farten nede. Nej, det var for sjovt. Nej, ikke rigtigt. I'm doing it unless I got a record deal, and they only think it's worth it if the music is gonna pay the bill. So how do I tell my fam I'ma make it when they never gonna know it's real? I'm going alone and I never gonna stop, and I know I'ma get that mass appeal. I got it, never doubt it. They gonna find out I'm about it when I'm gonna come up and they know. Ja, er vi ungefær halvvejs rundt på... Over halvvejs var vi. Vi har kørt 22, og vi skal køre 39 rundt herude på plantagen. Men det er godt mod, på trods af et lille styrt. Ja, der var lige noget... Bare lige is. Et lille isstykke i et sving, vi ikke lige har set. Der var sgu glat. Jeg har 2 stykker med her, men det er vist at forvente, som hver dag nu. Så
Og vender vi næsten vestover igen, østover her. Og så ser vi, hvordan det ser ud, når vi når Ringsted. Det skal så siges, at jeg har faktisk en plan med de der sofakartofler der. Og lave sådan en lille serie. Så jeg kan komme med en video en gang i måneden. Og det skal hedde sofakartofler til gravel grinder. Og så slutter vi af med de her 1.500 km i juli, august eller andet tidspunkt. Jeg tror, det var september, oktober. Det kan vi ikke, for der er corona. Og der skulle det gerne være over. Det er vi ved at være lidt træt af. Så. Men det er planen lige nu. Så må vi se, om det holder. Se, om de er standhaftige at komme af sofaen. Eller om... Er sofaen over alene stol? Ja. Det er i hvert fald en øvelse i katten, det ved jeg da. Så der bliver lidt at arbejde med. But I know it takes time and I patiently wait, and sometimes I contemplate, cause one day you feel so close and the next is out of sight. But I know I gotta hold on tight to go back to. Der kommer vi rundt, Michael. Ja, det gjorde vi sgu. Ikke styrt. Ja, kun et. Det var alt. Kun en lille hjernerystelse og en knust hofte. Ja, men det kan bone lock, det kan de klare. Det får jeg nok til at slå hjem igen. Vi klarer lige til næste uge. Ja. Jeg er spændt på med Frans, om han kommer ud. Ja, han brækker et ben den uge her. Altså. Ja, det er rigtigt. Det var den næste undskyldning. Den er allerede klar næste uge. Ja, lidt sundt. Ja. Men så er det håndcykel. Han skal nok komme med ud. Den går ikke. Den går ikke, selvom de prøver på at slippe om. Men jeg vil sige tak for det, Michael. Jamen selv tak. Og så vil jeg drøje ned med. God fornøjelse. Vi ses. Moin. Ikke et voldsomt lækker stykke, det her. Jeg er glat her. Ja, jeg skal også snart rundt dagen af for i dag. Fik Michael så derude i Ringsted og kørt de her 30 km hjem, tror jeg. Lidt udfordrende hen af Vindebælstien. Solen skinner. Kæft, man skal herude. Det var helt vildt. Så har jeg lige en 10 uger på bagdæk. Venter lige på, at de siler helt, så måtte vi holde på dem. Så en rigtig fin tur. Jeg håber, vi kan slutte af med en lille videostatusrapport fra Frans. Men det er gået på hans corona-isolationstur. Men det må vi se. Så hvis der ikke kommer en video fra Frans, så runder vi af her, og så ses vi inden længe. Forhåbentlig. Så god søndag nu. Jamen, psykopier vil jo have dokumentation for, at vi var på turen, jo. Testen var negativ, temperatur 2 gange. Hun smed fandme den første på jorden, den tumme. Så jeg har ren næsebor i dag. Men her er jeg indtil videre de første 3 kilometers penge. Jeg ved ikke, om I kan genkende stedet. Tak for det. Hej. Jamen, så får du noget mere videochef, mand. Jeg står et eller andet sted ved skilt, hvor jeg stod Døve. Jeg ved ikke engang, hvor jeg er, men cirka halvvejs. Det er sgu hyggeligt herude. Jeg prøver at kigge. Hey. Jamen, hils på min chauffør i hjemturen. Det er min søn. Og det er mig. Jeg der røg der en amatørkæppe ind i, og hele bagskifteren er knækket af. Så jeg kan ikke komme med næste uge, Michael. Den hænger på dig igen. Get a job, but it's so common. All around me, they slaving for the bills. But I knew I wanted